helt overordnet, så er det klart, at i de her år fylder vores diskussioner i det danske samfund om frihed, om sikkerhed, fylder rigtig meget. Og meget ofte bliver de her begreber sat op som modsætninger, at sikkerhed er noget, der er i modsætning til frihed og omvendt. Og sådan ser jeg grundlæggende ikke på det, og det er ikke noget, der sådan er kommet til mig, efter jeg har fladt PET. Sådan har jeg aldrig set på det, og det gælder for mig, det jeg kommer til at sige i dag. Det er ikke udtryk for en ny opfattelse, det er den samme opfattelse, jeg har haft, også mens jeg var chef for PET. At uden en reel frihed har vi ingen sikkerhed, og uden reel sikkerhed har vi heller ikke en frihed. Og det er klart, at når det handler om vores sikkerhed, er der sket store forandringer gennem de seneste år. Vi er gået fra en situation under den kolde krig, hvor når vi taler om den nationale sikkerhed, det der altså handler om noget andet og mere end bare den individuelle sikkerhed. Under den kolde krig havde vi i virkeligheden et meget statisk trusselsbillede. Vi havde en entydig fjende, vi havde nogle entydige trusler, primært militære trusler, og vi havde også nogle entydige mål for disse trusler. Det har forandret sig efter den kolde krigs slutning, og det har forandret sig mest markant efter september 2001 og terrorangrebet mod USA. Ikke fordi terrortruslen i og for sig er noget nyt, men fordi det er blevet efter terrorangrebet efter september 2001 den væsentligste trussel mod vores nationale sikkerhed i Danmark. Det er måske ikke en ny trussel, men det er i hvert fald i forhold til det trusselsbillede, vi så under den kolde krig, et anderledes trusselsbillede. Det er også en trussel, som er rettet mod nogle nye mål. Det er en ny fjende, som udgør truslen. Det er ikke længere en militær trussel. Det er ikke en trussel, som er rettet mod vores lands territorium. Det er i langt højere grad en trussel, som er rettet mod de værdier, som vores samfund bygger på. Og vi har fået et trusselsbillede, der i modsætning til det meget statiske trusselsbillede, vi havde under den kolde krig, er langt mere varierende, langt mere dynamisk og langt mere komplekst trusselsbillede. Det er det, vi skal forholde os til. Hvorfor har vi terrortruslen? Ja, det hænger jo først og fremmest sammen med, at vi i de vestlige samfund er militært overlegne. Og det vil sige, at dem, som vil kæmpe mod os, om man vil, ja, de har ikke de militære midler til rådighed mod os. De er nødsaget til at finde nogle andre sårbarheder i forhold til de vestlige samfund. Og der, hvor vi er allermest sårbare, ja, det er der, hvor terrortruslen rammer os. Det handler om vores evne til at beskytte befolkningen. Det handler om vores evne til at beskytte de demokratiske og åbne samfund. Og terrortruslen har udviklet sig markant også siden efter september 2001. Og det har vi set for alvor i Danmark. Danmark var oprindeligt først et land, som var omfattet af en generel terrortrussel som andre vestlige samfund. Men det forandrede sig med tegningssagen. Ja, i virkeligheden ikke den oprindelige tegningssag, men genoptrykningen af tegningerne forandrede for alvor trusselsbilledet for Danmark. Og det handler jo i høj grad om, at den militante islamisme, de militante islamistiske grupper og netværk, som udgør den primære terrortrussel, men ikke den eneste, det så med Breivik, men som udgør den væsentligste terrortrussel, har forstået at bruge genoptrykningen af tegningerne som en del af den propaganda, de bruger til at rekruttere tilhængere, som de bruger til at rekruttere kæmpende, og som de bruger også til at retfærdiggøre deres terrorhandlinger. Der bruger de Danmark som eksempel på, hvordan vestlige samfund undertrykker og angriber muslimer. Og vi har set talrige eksempler også gennem de seneste år på forskellige former for terrorangreb, lige for planlagte terrorangreb, lige for homegrowns, soloterrorister, tilrejsende terrorister, lone wolves, og også senest jo altså et terrorangreb, som blev gennemført, og hvor vi så en terrorhandling rettet mod Krudttønden og synagogen her i København. Vi kan bruge lang tid på at diskutere, om det var terror. Det synes jeg er en lidt teoretisk diskussion, men vi kan vende tilbage til det. Der er ingen tvivl om, at det var et angreb, der handlede om andet og mere, end at slå to mennesker ihjel. Er det her en alvorlig trussel? Ja, man kan sige, at risikoen for at blive udsat for en terrorhandling i Danmark er meget, meget lille. Men når det alligevel er en trussel, vi skal tage alvorligt, så er det fordi, det er en trussel, der handler om andet og mere, end at slå mennesker ihjel.
Det er en trussel, som handler om, at man vil forsøge at true, tvinge os, intimidere os til at gøre eller undlade at gøre noget, som vi i øvrigt som demokratiske samfund synes, vi selv skal bestemme. Og derfor er det noget, der handler om vores grundlæggende værdier, og derfor er det noget, vi som samfund skal tage alvorligt. Men vi skal forstå også, at selvom det er en alvorlig trussel, så er risikoen for at blive offer for et terrorangreb lille. Og derfor er der i og for sig heller ikke nogen grund til, at vi hver især har en stor frygt for at blive ramt af terror. Vi skal have en bekymring for, hvordan vi som samfund håndterer en alvorlig trussel, der er rettet mod vores grundlæggende værdier, men det er ikke noget, der skal få til vores hver især til at ændre vores liv. Og i virkeligheden er det også interessant, når man spørger folk, og det gør TrygFonden blandt andet i deres tryghedsmålinger, om de er bekymrede over terror, så er de faktisk ikke særlig bekymrede for terrortruslen. Jeg tror, politikere kan være meget bekymrede for terrortruslen, men folk i almindelighed er ikke særlig bekymrede for truslen. Og jeg tror, folk grundlæggende forstår, at der er den her forskel mellem, om det er en trussel, vi skal tage alvorligt, ja, men hvor risikoen er relativt lille. Og det er vigtigt også at forstå, at man kan aldrig, og vi kommer aldrig som åbne demokratiske samfund, til at eliminere fuldstændig terrortruslen. Den vil altid være der. Det er der, vi er allermest sårbare. Der vil være en restrisiko, og derfor er det vigtigt, at vi selvfølgelig, udover at vi gør os løbende overvejelser om, hvordan forebygger og bekæmper vi terrorisme, så må vi også sørge for, at vi har et fokus på, hvordan håndterer vi så et eventuelt terrorangreb, og hvordan opbygger vi et beredskab. Det er vigtigt at forstå, at det grundlæggende er en civil trussel. Det er civile grupper og netværk, enkeltpersoner, som udgør truslen, står bag truslen. Og derfor er det vigtigt også, at når vi forholder os til den trussel, at vi så gør det med civile midler. Jeg tror, det er en stor fejl at tro, at en civil trussel som terrortruslen kan man bekæmpe effektivt gennem militære midler. Det kan godt være, at man også i visse situationer skal bruge militære midler, men det er grundlæggende civilsamfundet og civilsamfundets midler, der skal bruges til at forebygge og bekæmpe terrorisme. Og det er vigtigt også, at når vi bekæmper og forebygger terrorisme, så gør vi det for at beskytte nogle grundlæggende værdier i vores samfund. Ja, så er det selvfølgelig også vigtigt, at det vi bringer i anvendelse for at bekæmpe denne trussel, ikke krænker de selv samme værdier, som vi forsøger at beskytte. Så det handler om hele tiden at finde den rigtige balance i forhold til, hvor langt går vi i bestræbelserne på at beskytte vores værdier, og risikerer vi i virkeligheden at krænke de selv samme værdier. Det er vigtigt, når vi taler om national sikkerhed, når vi taler om håndtering af en terrortrussel, at vi også forstår, at det er selvfølgelig en grundlæggende opgave for efterretnings- og sikkerhedstjenester at varetage den nationale sikkerhed og hjælpe os med at identificere og imødegå og forebygge konkrete trusler, konkrete terrortrusler og andre trusler rettet mod vores sikkerhed. Og det betyder, at efterretningstjenesterne jo løbende arbejder med at indsamle, analysere en mængde af oplysninger med henblik på målrettet at kunne imødegå konkrete trusler. Og der må efterretningstjenester nødvendigvis arbejde bredt. Man er nødsaget til også at indsamle oplysninger om personer, som måske ikke er i gang med at forberede konkrete handlinger med henblik på at vurdere, om det er personer, man skal interessere sig mere for, og som man skal efterforske mere målrettet. Når man arbejder med efterretninger, så er det jo grundlæggende et puslespil, man forsøger at lægge. Men det er vel at mærke brikker fra to forskellige puslespil, der er blandet sammen, hvor man altså skal forsøge at danne det rigtige billede af, hvor er det den konkrete trussel er, som man skal forsøge at imødegå. Og det er vigtigt, at efterretningstjenester kan arbejde bredt med at indsamle efterretninger, men det er klart, jo mere indgribende skridt man tager for at få adgang til disse oplysninger, jo større må kravene også være til, at det bygger på en konkret mistanke i forhold til personer. Vi har et trusselsbillede i forhold til vores nationale sikkerhed, som i høj grad har forbindelse til udlandet. Det handler både om, at Danmark og danske mål, eller danske repræsentanter kan være mål for terrorister i udlandet, men det handler også om, at der kan være grupper og netværk i udlandet, der ønsker at gennemføre terrorrettet mod Danmark. Og derfor er det vigtigt at forstå også, at hele arbejdet med at identificere og imødegå konkrete terrortrusler må foregå internationalt. Det må foregå i et samarbejde med andre lande, og efterretningsindhentning må foregå i udlandet med henblik på at identificere de trusler, der har betydning for vores sikkerhed.
Og det giver nogle udfordringer, for det betyder også, at vi er nødsaget til at arbejde sammen med de lande, som har særlig relevans i forhold til det trusselsbillede, vi skal forholde os til. Og det er desværre ikke vores nabolande nødvendigvis. Det er ikke de lande, vi traditionelt arbejder sammen med. Det kan være lande i Mellemøsten, det kan være lande andre steder, som har meget anderledes efterretningstjenester, end vi har her i landet, og som har nogle retssystemer, som ser meget anderledes ud. Og det har været en udfordring gennem den tid, hvor jeg var chef for PET, og det vil også fremadrettet være en udfordring. Hvordan kan vi arbejde sammen med de lande med henblik på at identificere og håndtere trusler, der har betydning for vores sikkerhed, men måske også for sikkerheden i de pågældende lande? Det bliver ofte til et spørgsmål om vi skal arbejde sammen med torturstater, og det er nogle udfordringer, fordi nogle af disse lande er torturstater. Og derfor må vi finde ud af, hvordan vi i givet fald kan arbejde sammen med dem, hvordan vi kan varetage den nationale sikkerhed på en afbalanceret måde, hvor vi samtidig sikrer, at vi ikke krænker igen de grundlæggende rettigheder, jeg var inde på tidligere. Alt handler om at finde den rigtige balance, og det gælder det også, når vi øvrigt kigger på, hvad det er for redskaber, vi bringer i spil i indsatsen mod terror. Og jeg synes faktisk, at vi grundlæggende i Danmark har været dygtige til, og det gælder jo politikerne først og fremmest, til at finde den rigtige balance. Til at finde ud af, hvad er det for redskaber, vi har brug for at kunne yde en effektiv indsats over for terrorisme, og hvordan afvejer vi det behovet for nogle effektive redskaber i forhold også til en effektiv beskyttelse af de grundlæggende værdier i vores samfund. Jeg synes ikke, at vi er gået for langt i udviklingen af vores lovgivning. Jeg synes, at vi hele tiden har været opmærksomme på at finde balancen, men vi skal fremadrettet også løbende drøfte, hvor den rigtige balance er. Som jeg var inde på, har vi behov for efterretninger. Vi har behov for at få adgang til mange oplysninger for at kunne identificere og imødegå konkrete trusler. Det betyder også, at jeg har personligt svært ved at hisse mig meget op over hele logningsdiskussionen. Det er et spørgsmål om politi og efterretningstjenester kan få adgang til oplysninger, der bliver indsamlet i forvejen om os, om de kan gøre det efter en særlig procedure, og hvor der er en dommer også, der skal godkende det. Det kan ikke give mig anledning til problemer. Det gælder også på andre områder, hvor jeg synes, at vi løbende har haft en diskussion om der er den rigtige balance i at beskytte det enkelte individ og samtidig sikre en effektiv indsats over for terrorisme. Det er klart, at en af de udfordringer, vi har, det er, at der må være en vis lukkethed i forhold til efterretningstjenesternes arbejde. Hvis efterretningstjenesterne skal forsøge at afdække det, som andre forsøger at holde hemmeligt, ja, så forudsætter det, at efterretningstjenesterne kan operere i fortrolighed. Og modsat har vi brug for, at der er tillid, og en bred tillid til efterretningstjenesternes arbejde, og der også er en kontrol med efterretningstjenesternes arbejde, der gør, at man føler, at man kan have tillid til den måde, efterretningstjenesterne opererer på. Og det er en løbende udfordring. Hvordan skaber man tillid, også en bred tillid i offentligheden, til noget, som er lukket, og noget, som vi ikke alle sammen kan få indsigt i? Jeg synes igen, vi har fundet den rigtige balance, og det kommer vi utvivlsomt til at diskutere, men det er noget, vi løbende også skal forholde os til i samfundet. Det er, om vi har fundet balancen mellem fortroligheden, der på den ene side må være, og på den anden side også ønsket om at skabe tillid, som må bygge på indsigt med, hvordan efterretningstjenesterne fungerer. En af de største udfordringer, efter min opfattelse, når det gælder indsatsen mod terror lige nu, det er et spørgsmål, som jeg nævnte lidt indledningsvis, nemlig det er vores villighed til at acceptere, at der altid vil være en vis risiko. Det betyder nemlig, at på et område som terror, der kan vi som samfund bruge uanede ressourcer. Hvis man spørger efterretningstjenesterne, har I brug for flere penge, så vil efterretningstjenesterne altid sige, at vi kan godt bruge flere penge. Så det er, for nu at sige det mildt, et stort sort hul, vi kan blive ved med at hælde penge i, og hvor vi aldrig kommer i en situation, at der vil være fuldstændig sikkerhed, at der vil være nul risici i det danske samfund. Og derfor er udfordringen, det er jo først og fremmest en politisk udfordring, det er at tage stilling til, hvor mange penge er vi villige til at bruge på dette område. Det gør vi jo på alle andre områder i vores samfund. Vi siger, hvor mange penge vil vi bruge på sundhed? Hvor mange penge vil vi bruge på uddannelse i vores samfund? Det er bare rigtig svært at få politikere til at forholde sig til på et område som sikkerhed, spørgsmål om terror,
hvor mange penge er man villig til at bruge. Det kan overraske mig, fordi det er man faktisk villig til på et sundhedsområde, hvor folk jo altså også dør, hvis de ikke får den rigtige behandling, hvis de ikke får den rigtige medicin. Der er nogle vanskelige dilemmaer, som politikere skal og må forholde sig til. Og der har vi taget stilling til, hvor mange penge vi vil bruge på sundhed. Det er rigtig svært at få den diskussion af, hvor mange penge vi vil bruge på at skabe sikkerhed i vores samfund. Og problemet er, som jeg var inde på, man kan blive ved med at bruge flere penge på det her område, men det er ikke sikkert, at vi får bedre og mere sikkerhed for de penge. Og den diskussion, tror jeg, vi bliver nødt til at have mere fokus på, det er, bruger vi vores penge rigtigt? Får vi tilstrækkelig sikkerhed for de penge, vi bruger, også når det handler om terrorforebyggelse og terrorbekæmpelse? Ja, ja, tak. Og tak for en meget, meget fin oprids af grundproblemstillingerne. Jeg vil, han har sagt, fortsætte, hvor du slap. Fordi, som jeg ser problemet i forhold til de allerførste problemstillinger, som du også rejste, nemlig altså dette med, at vi gerne vil beskytte de frie og åbne samfund, og nogle af de midler, som vi bruger til det, kan virke truende for det, at jeg tror, at det dilemma, det er et ægte dilemma i den forstand, at det er ikke noget, man kan tale væk, eller hvor der er en løsning, der er rigtig, og så er den anden side af problemet væk. Vi har at gøre med, som det tit er i et demokratisk og åbent samfund, hensyn, der er fundamentalt i modstrid med hinanden, men som begge må eksistere i vores samfund, og hvor opgaven er at finde balancen, som du også var inde på. Udgangspunktet er jo ret indlysende, det tror jeg egentlig næsten alle er enige om. Vi er jo enige om, at vi vil ikke gå på kompromis med det, som er det åbne og frie samfunds grundlæggende frihedsrettigheder. Altså, der er jo reelt ingen, hverken i det politiske spektrum, eller tror jeg i befolkningen, som tænker, denne trussel, altså terrortruslen, er så alvorlig, at nu må vi for alvor indskrænke hinandens frihed, fordi vi dermed også indskrænker de potentielle terroristers frihed. Vi er enige om, at den vej vil vi ikke gå. Men selvom vi er enige om det, så kommer vi jo alle sammen, tror jeg, også med det udgangspunkt, til spørgsmål, hvor svaret ikke er helt så indlysende, når det møder en konkret virkelighed. Og jeg behøver bare i dag minde om den debat, der foregår om Grimhøjmoskeen i Aarhus lige nu, som jo grundlæggende handler om, vil vi, som vi plejer, og som vi har en lang tradition for, også længe før terrortruslen og langt tilbage i den kolde krig, vil vi fortsat bruge vores frihed til at forsvare også friheden for mennesker, som åbenlyst og ikke særlig subtilt tilskynder unge mennesker til radikalisme og terror. Vi havde problemer under den kolde krig, hvor DKP med klare forbindelser til Moskva i årtier forsvarede synspunkter, som helt åbenlyst repræsenterede den magt, som var statens største trussel. Og vi insisterede på som samfund, at det måtte de, det var legitimt, det var lovligt, og de gjorde det, og det ville vi ikke forhindre dem i, fordi det var vigtigere for os, at demokratiet var så rummeligt, at det også kunne rumme det. I dag har vi altså radikalismen i en moské, som Grimhøjmoskéen, og jeg tror, vi alle sammen står i dilemmaet, at vi på den ene side er dybt forankret, jeg er i hvert fald i den tradition, der siger, selvfølgelig skal selv den sorteste imam kunne prædike selv det mest forfærdelige. Men et eller andet sted er det klart, at i den udstrækning, det faktisk lykkes dem at radikalisere unge mennesker, som går ud og slår andre ihjel, eller kvinder, som ikke får lov til at gifte sig med dem, de vil gifte sig med, eller fædre, som tæsker deres børn, fordi de ikke opfylder religiøse forskrifter fra de sorteste imamer, i den udstrækning det foregår, har vi jo et reelt problem, og dermed også et reelt dilemma som samfund. Og i virkeligheden koger den her del af ligningen ned til, vi har været vant til at kunne være generøse og sige,
vi er så stærke som samfund, at selv vores mest infame fjender vil vi tillade retten til at undergrave os, for det har vi styrken til. Og det spørgsmål, der melder sig, er vi stadig så stærke, så vi er villige til at forsvare selv de mest infame angreb på alt, hvad vi i øvrigt mener og tror. Så på den ene side vil vi forsvare friheden meget, meget langt alle sammen. Og på den anden side, som jo også Jakob Scharf redegjorde for, så er truslen jo ikke sådan en teoretisk mulig trussel, selvom sandsynligheden for os, eller faren for os hver især, er meget lille, så er det klart, at ingen, der ser, hvad der foregår i verden, kan udelukke, at terror kan ramme både bredt, som i Paris, også her i København, men også specifikt, altså mennesker, som af den ene eller anden grund har påkaldt sig terroristers eller radikaliserede menneskers vrede, hvad enten det er tegnere, journalister, jøder, kvindesagsforkæmpere eller andre, som lige præcis for den radikaliserede unge har triggeret en voldelig reaktion. Så vores samfund er sårbart af de grunde, som Jakob også var inde på, og truslen er reel. Og der er en konsekvens af det, som jo er både den frygt, som er det gennemgående tema for disse debatter, men der er også den civile konsekvens, at det skarpeste våben, vi i dag har over for terrortruslen, det er efterretninger. Det er en skarp efterretningstjeneste. Der er jo 1000 grunde til terror, og der er 1000 grunde til radikalisering, og der er 1000 ting, man kan og skal og bør gøre, og det er ikke det, der er temaet i aften. Men i sidste ende, i den hårde operationelle ende, når man sidder i en bygning, som er højt belastet som terrormål, så er den sikreste ting, ud over almindelig forsigtighed og en låst dør og den slags ting, det er, at der er en effektiv efterretningstjeneste, som har et så bredt og effektivt overvågning af disse miljøer som overhovedet muligt. Så altså friheden på den ene side, men også en erkendelse af, at når det kommer til helt konkret at dæmme op for terror her i Danmark lige nu mod denne sal i aften, så er grunden til, at vi tager hold den her debat og diskuterer tingene relativt frit, det er, at vi sådan set stoler på, at de mennesker, der har afløst Jakob Scharf, at de gør et ordentligt stykke arbejde. Og en del af det arbejde, de gør, det er altså overvågning i meget stor stil af ganske mange mennesker. For forholdet er jo det, som Jakob også var inde på, at efterretningstjenester arbejder bredt, indsamler bredt, og så fokuserer de snævert på dem, de mener, der kan være et problem med. Så det er altså dilemmaet, og det giver mig anledning til 3 hurtige overvejelser om, hvad vi så må debattere, hvad det er, det betyder, både generelt og for en avis og for journalistik i det hele taget. Og den første af de overvejelser handler om overvågning som sådan. Og her mener jeg, at der er en mærkelig modsigelse i vores debat, som jeg heller ikke selv rigtig er kommet rundt om, men som på en eller anden måde gør, at jeg synes, at vores debat om overvågning er lidt ude af trit med den virkelighed, vi lever i. De fleste af os bryder os ikke om tanken om at blive overvåget, og vi bryder os ikke om tanken om, at statslige myndigheder, så at sige, lokker os, tapper os, overvåger os, indsamler oplysninger om os, selvom vi er udmærket fredelige og demokratiske borgere. Vi har et grundlæggende, og vil jeg sige lidt gammeldags, opfattelse af, at myndigheder skal ikke snage vores affærer, hvis vi i øvrigt er lovlydige borgere. Det er ikke en rar ting i et retssamfund, at nogen som helst myndighed snuser i, hvad vi gør og siger og mener som demokratiske borgere. Og samtidig lever vi jo i et samfund og en tid, hvor overvågning har et omfang, som er fuldstændig eksorbitant i forhold til, hvad der har været tidligere, og hvor ingen af os rigtig tør tænke igennem, hvor radikalt det her er. Vi havde Edward Snowden, hans afsløringer af, hvad NSA går og laver, og det skulle vi jo tro i virkeligheden var et wake-up call til, at vi begyndte at forstå, hvor omfattende overvågning er. Men jeg nævner bare i flæng, at NSA jo bestemt ikke er den eneste efterretningstjeneste i verden. Det, som NSA indsamler, kan vi jo nok trygt regne med, at også den russiske efterretningstjeneste, og den kinesiske, måske også den franske og den tyske og den britiske efterretningstjeneste indsamler.
Så det er jo ikke sådan, at hvis vi nu forestiller os, at vi lukkede NSA og stoppede et hvert samarbejde med amerikanerne, at så ville vi ikke blive overvåget. Det ville vi jo med stor sikkerhed blive med nogenlunde de samme metoder af en lang række andre efterretningstjenester. Det er de jo allerede i gang med i dag. Men selv det er jo kun toppen af isbjerget. For vi er jo som civilister i dag frivilligt i en situation, hvor vi fuldstændig uden at skænke en tanke, klikker ja, agree, til når store internationale virksomheder som Google, Facebook, Apple beder om lov til at læse vores mails, høre vores telefonsamtaler, finde ud af, hvor vi er på et givet tidspunkt, andre tjenester, hvad vi køber, hvor vi færdes, hvor vi rejser, hvad vi gør. Altså stort set alt, hvad vi foretager os, et hvert øjeblik bliver registreret, og vi har selv givet dem, der registrerer det, lov til at udvikle disse informationer, at sælge disse informationer, at høste på disse informationer. Så vi er altså udsat for en overvågning, hvor man kan sige, at vi har for længst kastet håndklædet i ringen. Ikke kun over for statslige myndigheder, måske mindst over for dem, men over for store kommercielle kræfter. Og selvom nogen af os måske føler et lille ubehag, når vi trykker agree til 6 siders juridisk disclaimer, så er det altså ikke et større ubehag, end at vi gør det, fordi det er nu meget bekvemt at have en gratis e-mail osv. osv. Så på en eller anden måde foregår den her debat meget langt fra den virkelighed, vi alle sammen lever i. Og det fører mig til den anden overvejelse omkring overvågning. Måske skal vi tænke mindre på, hvem der overvåger os, og hvor meget de overvåger os, for det, den kamp, tror jeg i en vis forstand, er tabt. Og tænke mere over det, som Scharf også var inde på, nemlig, hvilken form for kontrol vil vi have med de myndigheder, som vi selv kan kontrollere, det vil sige de danske, når de overvåger os. Altså ikke med overvågning som sådan, men mere kontrollen, den demokratiske indsigt med, den demokratiske kontrol med, at der altså er folk, der får vores skatteyderpenge, overvåger os, hvilken form for kontrol vil vi have med dem. Og endelig den tredje overvejelse. Når man bedriver journalistik i et samfund, der er truet, og hvor vi derfor alle sammen i et eller andet omfang er lidt bange, så er det klart, at det kan man efter min opfattelse sagtens gøre. Vi gør det hver dag. Vi trykker aviser, vi er på nettet, vi diskuterer hvad som helst på en hvilket som helst niveau. Men det er lige så klart, at der er bestemte problemstillinger, hvor vi, når vi diskuterer det, når vi publicerer omkring det, er nødt til at tænke på, at her kan ikke så meget vi selv, som dem, der bidrager til vores journalistik, som er en del af vores publicisme, at der kan de udsætte sig for ganske farlige situationer. Ikke fordi ytringsfriheden i nogen statslig forstand er truet, men fordi der er en potentiel voldelig trussel mod især mennesker, der deltager i visse debatter. Og det er selvfølgelig en kolossal udfordring for os som medier at sørge for, at de debatter bliver ført. Men man kan selvfølgelig ikke føre dem uden at have frygten og truslen i baghovedet. Men debatterne skal jo føres, også uden at vi bliver manisk optaget af dem, så vi ikke kan diskutere andet end frygten. Men det er klart, at vi kan ikke, og vi vil ikke, acceptere, at der er debatområder, som vi ikke kan drøfte i et demokratisk samfund. Og mit budskab er, og det er det sidste, det er der heller ikke. Tak. Lad mig lige lægge ud allerførst med dig, Jacob Schack, fordi du rejste det der spørgsmål med, hvor stor en risiko er vi villige til at løbe. Hvem skal tage den vurdering? Ja, det er i sidste ende jo en vurdering, som politikerne skal tage. Det er politikerne, der må tage et ansvar for os på det her område, som på andre områder i vores samfund, og tage stilling til, hvad kan vi leve med af risici? Hvad kan vi leve med af risici på det sundhedsmæssige område, og også på det her område? Og det er måske en af de store udfordringer, vi har i dag. Jeg var lidt inde på det her med ressourcerne. Det handler også om villigheden til at tage et ansvar. Et ansvar for at prioritere.
et ansvar for os på det her område at sige, vi mener, at det her er tilstrækkeligt, og så er vi villige til også at leve med, at der vil være en vis risiko. Hvordan går det med at påtage sig det ansvar? Jamen, jeg synes, det kniber med at tage et ansvar på sig, og derfor er reaktionen typisk også, når der sker et eller andet, som angrebet i København, så siger man, nu smider vi flere ressourcer ind på det her område, og dermed skyder vi også et ansvar fra os. Det betyder, at nu har vi tilført yderligere ressourcer, så hvis det sker igen, så er der ingen, der skal komme og bebrejde os som politikere. Og det er skruen uden enden. Hvad er det? Hvad tænker du på konkret? Du vil altså igen, uanset hvor mange ressourcer du bruger på det område, uanset hvor stærke efterretningstjenester man opbygger, så vil det aldrig være en garanti for, at man når at identificere alle trusler i tide og kunne gribe ind. Uanset hvor mange penge du bruger på at bygge sikkerhed op, vil du aldrig kunne bygge i et åbent demokratisk samfund så meget sikkerhed op, så der ikke vil være en terrorrisiko. Og derfor er man nødsaget til at sige de ting åbent, og man er også nødsaget til at sige, at alt det her handler om grundlæggende at prioritere. Og det er et ansvar, politikerne har, det er jo et ansvar også, som efterretningstjenesterne, myndighederne har, det er for at prioritere. Mens jeg var chef for PET, var det typisk situationen, hver gang der var sket et eller andet voldsomt i verden omkring os, så vendte politikerne sig mod os og sagde, har I brug for flere ressourcer? Og det kunne man tit være fristet til. Og hvad svarede du, Jacob? Jo! Nej. Jeg tror, der var en enkelt undtagelse, og det var i forhold til, da trusselsbilledet i relation til Kurt Westergaard udviklede sig for alvor. Der havde vi brug for at få tilført flere ressourcer. Men ellers skal man tænke sig meget grundigt om, om man siger ja til sådan et tilbud. Fordi dermed har du altså også parkeret ansvaret meget entydigt hos efterretningstjenesten. Og det er i og for sig et ansvar, jeg gerne vil tage på mig, og det gjorde jeg også, ville jeg også gerne, mens jeg var chef for PT, det er, at du er nødsaget til hele tiden at prioritere. Alt er ikke lige vigtigt. Alle trusler er ikke lige store. Du er nødsaget til at tage et ansvar og prioritere, og gøre dit allerbedste for at prioritere rigtigt. Men du kan ikke slippe for det ansvar, hverken som chef for PT og heller ikke som politiker. Men vi har et problem, når det gælder ansvaret på de her områder. Det er rigtig, rigtig ubehageligt at skulle prioritere. Det er rigtig ubehageligt at skulle tage et ansvar for det. Men hvor ser du, når du for eksempel bevæger dig rundt i København, hvor ser du så noget, hvor du tænker, her er en fejlprioritering af de ressourcer, vi har? Nu skal jeg jo passe på med, hvor mange jeg kan lægge mig ud med på én gang. Men det bliver mellem os her. Ja, det bliver. Nej. Altså, det er klart, at det tror jeg åbenbart for alle, at efter vi havde angrebet mod Krudttønden og synagogen, så blev der skruet kraftigt op for bevogtningen og brugen af politiressourcer på bevogtning rundt omkring København. Og det er jo ekstremt ressourcekrævende. Det, der kan overraske lidt, det er, hvis man siger i udgangspunktet, og det har jeg ikke hørt andet, truslen dagen efter angrebet i København, var den samme som truslen før angrebet i København. Der er ikke nogen større trussel, der er i og for sig ikke nogen større risiko. Ja, så kan det selvfølgelig overraske, at man over så lang tid brænder så mange ressourcer af. Hvis du skal sådan prøve at sætte sådan lidt geografi på, hvor er det, som ser det? Det ser man også i den nærmeste om. Nej, jeg tror, man skal anerkende, at der umiddelbart efter et angreb, er der et behov for også at skabe tryghed. Og der kan synlig politi og også brug af mange bevogtningsressourcer give god mening. Spørgsmålet er, hvor lang tid man fortsætter det over, og hvor meget sikkerhed giver det. Der er ingen tvivl om, at meget af det her hænger også sammen med, at man måske ikke helt havde været der, hvor man burde være i forbindelse med beskyttelse af jødiske mål. Og at noget af det her var udtryk for kompensation for det. Men det er klart, at hvis vi forestiller os, at vi skal bevogte med politiressourcer alle potentielle terrormål, altså, jeg kan slet ikke overskue, hvor mange ressourcer vi kommer til at bruge på bevogtning i det her samfund, og hvor meget sikkerhed giver det. Du har risikoen for, hvis du bevogter et mål, ja, så går man længere ned ad gaden og angriber et andet mål. Vi har sådan set også set, både i Paris og i København, at en bevæbnet bevogtning gør ikke nødvendigvis en stor forskel, hvis der er en gerningsmand, der vil ramme det specifikke mål. Og det synes jeg er et problem, altså, at der ikke er nogen, der tager ansvar for, at det er den rigtige måde at bruge ressourcer på. Og det siger jeg ikke, fordi at jeg synes, det er anerkendelsesværdigt, at man i en periode skaber tryghed. Det er anerkendelsesværdigt, at man gør noget helt åbenbart for at beskytte jødiske mål. Men spørgsmålet er, om det her virkelig har været en intelligent måde at bruge samfundets ressourcer på.
Kan man sige det sådan, at for eksempel den konkret politivognen, der holder fast foran symfonen i Krystalgade, at det er måske ikke den mest hensigtsmæssige måde at bruge ressourcerne på? Nej, altså det vil være helt forkert for mig at stå og sige, at den her specifikke foranstaltning er forkert. Men det er jo et omfattende ressourcetræk. Og hvis det er noget, man vil fortsætte i meget lang tid, er det klart, så kan det jo lægge en hvilken som helst politistyrke ned. Problemet er bare igen med det her, det er, når du først sætter det i værk, så er det meget, meget svært at få det afviklet. Fordi hvornår er du i en situation, hvor du tør gøre det? Og hvad hvis der sker noget dagen efter? Så vil jeg ikke kigge på dig, som om du var en stor idiot. Men problemet er bare, vi slipper ikke for det ansvar, at vi må prioritere at finde ud af, hvordan skaber vi bedst og størst mulig sikkerhed for de ressourcer, vi nu engang vil bruge på området. Ja, fordi der kan vel være, Bo Lidegaard, der kan vel være en pointe i os. Du bor selv i et hus her, som er relativt skarpt bevogtet. Man kommer ikke bare ind og ud af politikens hus. Altså, der ligger vel også en eller anden form for, hvad skal man sige, tryghedsskabende foranstaltning i de her ting? Ja, men så er det jo lige præcis spørgsmålet, hvad der skaber en falsk tryghed, ja, og hvad der skaber en reel. Vi har jo her valgt ikke at have bevæbnet bevogtning. Og grunden er vel den, at den politifaglige vurdering er, at det gør ikke nogen stor forskel. Det gør til gengæld noget andet. Det sender et stærkt symbol om, at her er noget særligt på færde. Og det griber lidt ind i vores grundlæggende diskussion om det frie samfund og truslen, fordi så snart man skiller nogen ud og siger, her stiller vi en bevæbnet, meget synlig, i virkeligheden jo i høj grad symbolsk bevogtning op, så har de jo også samfundsmæssigt sagt, dem der er derinde bagved, de er ikke helt ligesom os andre. Så der ligger jo også i sig selv et signal i det, som i hvert fald for mig at se er en lige så stærkt argument for at være meget tilbageholdende, som det jo notoriske ressourceargument. En anden eksempel på den samme problematik, som jeg tror alle kan forstå, det er fuldstændig indlysende for enhver. I kan jo forestille jer, hvilke overvejelser Jakobs forgængere og folk, der har siddet andre steder, har gjort omkring bevogtning af Folketinget. Folketinget, som jo i sagens natur er landets parlament. Vi har alle sammen været vant til at kunne gå ind i Folketinget fra gaden. Vi har været vant til at kunne gå ind i Rigsdagsgården. Der har været åben adgang, og enhver kan forstå, hvorfor det demokrati er vigtigt, at det er på den måde. Men samtidig bliver det jo også i stigende grad svært at tage ansvaret for, at hvem som helst kan køre en vogn, altså bogstaveligt talt, ind i rigets parlament, uden der så meget som er en fysisk afspærring, der forhindrer det. Og hvem som helst kan gå direkte ind i Folketinget fra gaden, uden der er en bevæbning eller en... Så et eller andet sted, selvom der egentlig er en konkret trussel, så opstår jo spørgsmålet, hvem har ansvaret, hvis nogen pludselig gør det? Og enhver kan forstå, at Folketinget ønsker ikke at bure sig inde bag høje mure og omfattende sikkerhedsforanstaltninger. Selvfølgelig gør det ikke det, men enhver kan også forstå, at det er meget svært at tage ansvaret for intet at gøre. Men hvad er det så, vi sætter over styr ved at have de foranstaltninger? Ja, det er jo den umiddelbare adgang for os alle sammen til alting, og det er også den relative tryghed, der ligger i, at vi ikke i dette land har svært bevæbnet politi i gadebilledet, og at vi har den tillid til hinanden, at det er faktisk ikke nødvendigt. Og min påstand vil så i øvrigt være, at i forhold til den trussel, vi taler om her, der er svært bevæbnet politi til bevogtningsopgaver simpelthen det mest uskarpe våben, man kan forestille sig. Fordi de kan jo vælge lige præcis, hvor de sætter angrebet ind, og at opmande i forhold til en bevæbnet betjent foran døren til en slagter, det er jo ikke svært. Hvis man i øvrigt også kunne vælge at gå ind i en natklub, eller en café, eller en restaurant, eller en togstation. Altså, det giver os et billede af, at vi kan beskytte os på den måde, og den hårde, enkle konstatering er, det kan vi ikke. Er pointen så, at hvis vi skulle have en, hvad skal man sige, en bevogtning for eksempel på en togstation, det kunne være på Nørreport station, ikke? Jeg tænker da selv tit på det, når man står nede på en tæt pakket metrostation, hvis man virkelig skulle lave noget i København, så skulle det være her i morgenmyldretiden, ikke? Fordi det ville fandme være effektivt. Men vi ville omvendt skulle indrette Nørreport på en måde, som de fleste af os nok ville synes ville være temmelig besværlig og ikke til at have mere at gøre i det. Plus du øjeblik efter, hvis vi er med Hovedbanegården, ja, og hvad med Østerport, og hvad med Bakkesænk du Norge, osv. osv. Altså, det har jo ingen ende. Jamen, jeg er enig, og det, i virkeligheden er det jo også noget af det, som terroristerne vil have os til ved hele tiden at opretholde det her pres.
Jeg kan huske, der var på et tidspunkt også i forbindelse med Al-Awlaki, før han blev dræbt, var det jo et af hans grundlæggende synspunkter, det var, det handlede slet ikke om man lykkedes med sin terrorangreb. Det handlede om, at man opretholdt det her pres, at der hele tiden var forsøg på forsøg på forsøg, som de vestlige samfund skulle forsøge at håndtere, og som skabte også den her oprustning i de vestlige samfund. Vi kom til at bruge virkelig mange ressourcer på at beskytte os. Og nu skal man forstå mig ret. Det er jo ikke et spørgsmål om, vi ikke skal bruge ressourcer. Jeg mener, vi skal bruge ressourcer. Jeg mener også, at vi hele tiden skal være åbne over for, om vi skal bruge flere ressourcer. Vi skal bare sørge for, at vi bruger vores ressourcer på en måde, hvor vi får størst mulig sikkerhed for de penge, vi bruger. Og det synes jeg ikke, vi altid er særlig gode til. Og hvis vi er meget omhyggelige med ikke at bruge dem på en måde, der griber ind i den måde, vi i øvrigt organiserer vores samfund på og lever vores liv på. Og der er jo værdien af at kunne færdes frit, værdien af at kunne færdes alle mulige steder, det er jo en meget stor værdi i samfundet. Og den må vi ikke sætte over styr, selvom der er en, ikke kun teoretisk, men også en virkelig trussel. Kan man sige det, at det i sidste ende må handle om at skabe en balance mellem, hvad vi vil sige, det her det er en anden form for symbolsk beskyttelse, fordi vi vil gerne vise, at der er noget, vi tager alvorligt her, og så på den anden side set, hvad man vil kalde reel beskyttelse. Ikke? Altså det er jo for eksempel den reelle beskyttelse, jeg tænker, når du nævner Folketinget, Bo, ikke, så er det for eksempel de der piller, der står, der gør, at enhver kan ikke bare lige køre ind. Det er ret synligt, ikke? Men det forhindrer, det er jo netop lavet på en måde, så du kan faktisk på din cykel eller på din gåben gå igennem. Selv en Christiania-cykel kan komme igennem. Lige præcis, ikke? Det har det måske ikke tænkt på. Hvilken formentlig ikke har været tilsvigtet. Men. Men altså dette, at vi opretholder den tillid, vi har til hinanden i samfundet, og vi netop insisterer på at leve det liv, som vi lever og vil leve alle sammen, uanset at det er. Og man skal jo hele tiden huske, at der er mange andre områder, hvor vi gør ting, som er langt farligere. Vi drikker, vi ryger, vi færdes i trafikken, vi gør frygtelige ting, vi spiser og drikker, og han har sagt, vi gør alt muligt, og vi ved godt, at der er et eller andet risiko for højde, men vi gør det alligevel, fordi det er jo en del af at være os, og derfor gør vi det. Og det må vi jo også på det her punkt at ligesom ro på. Må jeg så prøve at spørge, jeg kan huske, Poul Nyrup Rasmussen, han sagde kort efter 11. september-angrebet i New York i 2001, der sagde han noget i retning af, nu skal vi passe på ikke at indrette et samfund, som vi ikke selv bryder os om at leve i. Hvor godt er vi lykkedes med det, når man så ser tilbage på de 15 år, der er gået? Snart 15 år. Jamen, jeg synes grundlæggende, at vi har været gode. Altså, jeg var lidt inde på det. Jeg synes, at vi er meget opmærksomme på i og for sig at diskutere den her afvejning af de balancer, vi er nødsaget til at have. Det synes jeg, hver gang vi diskuterer, om vi skal have ny lovgivning på området, så har vi de diskussioner. Men det er en diskussion, vi løbende skal have. Nu er jeg lidt inde på spørgsmålet om, hvordan vi bruger ressourcer, og advarer bare om, at man kan bruge forfærdeligt mange ressourcer på det her område. Man slipper ikke for i sidste ende at tage et ansvar, også for at prioritere. Men jeg synes grundlæggende, at vi har grebet det fornuftigt an, og politikerne har grebet det fornuftigt an, i forhold til at få den rigtige balance. Det er sådan set enig i, og jeg er faktisk også enig i, at den lige PT er den mest synlige fejldisponering. Det er denne fysiske bevogtning rundt omkring København, især af jødiske institutioner, fordi den gør to ting, efter min mening, ikke hjælper os her. Det ene er, at den peger nogle bestemte målgrupper ud, og dermed jo altså i virkeligheden peger den befolkningsgruppe ud, som er en af de udsatte, og det tror jeg ikke, den er tjent med, altså den jødiske del af den danske befolkning er tjent med. Og dels så sender den et signal til os alle sammen om, at vi er truet på en måde, som jeg egentlig ikke tror, vi har behov for at blive mindet om på den måde i gadebilledet. Og det er ikke mit argument for, at man ikke skal være meget omhyggelig med at beskytte naturligvis de jødiske institutioner. Tror jeg bare, at man gør bedre ved at anvende ressourcerne på nogle andre måder. Ja, altså, hvad vil vi faktisk acceptere? Hvor går grænsen for, hvad der vil være acceptabelt i forhold til for eksempel at hindre en terrorhandling? Og jeg kan se, vi starter herovre. Jeg kigger lidt på overskriften, og der står frygtens pris. Og det, jeg godt kunne tænke et indspark om, det er at sige, hvis frygten er en præmis, som er kommet til os, og som vi har,
Hvad stiller vi så op med den? Ikke alt muligt om, om sikkerheden er god eller dårlig, og hvad vi vil til og sådan noget. Men hvad stiller vi op med frygten som en præmis? Hvad kan man som mediemand nu, hvis man tager den rolle på sig, gøre for at minimere frygten? Det er ikke et spørgsmål, om man kan trykke hvad som helst. Det kan man sikkert. Men det handler om, hvordan trykker man noget, som minimerer frygten? Og hvad siger efterretningstjenesten? Hvad kan man, hvordan minimerer efterretningstjenesten en frygt? Hvordan kommer vi af med frygten? Når der sker noget, der gør os bange, for eksempel en voldsom terrorhandling, eller halshugning af mennesker i Islamisk Stat, eller, så er vi jo altid i pressen i et dilemma, fordi vi ved, at hvis vi fortæller om terror i al sin gru, og måske endda viser billeder af den, tit billeder, som terroristerne jo selv ønsker, vi skal vise og lægger ud på nettet, så er vi med til at øge frygten. Og samtidig ved vi også, at hvis vi ikke gør det, så bringer vi os altså en situation, hvor vi siger, vi ved, at det er sket, vi kan også vise, hvordan det ser ud, når det sker, men vi tror egentlig ikke, vores læsere har godt af at se det, for så bliver de bare bange. Det er en meget vanskelig sted at stille sig som medie. For hvis vi begynder at påtage os den rolle og sige, ja, vi redigerer virkeligheden, det gør vi jo hver dag, det er jo ikke hele virkeligheden, vi viser det, vi vælger at vise, det er vi jo pinligt bevidste om, men nu vælger vi altså at sige til folk, I skal ikke være så bange, som I måske godt kunne blive, fordi det er måske ikke helt så slemt, eller vi fortæller meget, meget nøgternt, der er altså været en terrorhandling i Paris, og der er omkommet sådan og sådan og sådan, men vi går ikke ind i det. Så er jeg bange for, at vi ikke vil opnå det, som kunne være målet, nemlig at undgå, at frygten breder sig, og dermed, at vi virkelig går terroristernes ærne, for de ønsker jo, at frygten skal brede sig. Men vi opnår det, at vores troværdighed falder. Så desværre er vi i en meget, meget hårdt dilemma. Terroristerne begår jo blandt andet terroren for, at vi skal fortælle om den, altså medierne skal fortælle om den, sprede frygten. Og på den måde lader vi os instrumentalisere af dem, vi allernødigst vil betjene. Men samtidig har vi også en forpligtelse over for jer, der er vores læsere, om at fortælle, hvad der faktisk sker. Og det, der faktisk sker, er jo en hel masse selvfølgelig, men det er altså blandt andet også terroren. Og det, vi så prøver at, for at komme ud igen af det svære dilemma, det er selvfølgelig at lade være med at lade os rive med. Og så kan du sige, jamen lad jer ikke netop rive med, når der sker store terrorhandler. Jo, i et eller andet omfang bliver det jo meget store nyheder, fordi vi er alle sammen voldsomt optaget af det, når et spillested eller en café i Paris, som vi selv frekventerer, pludselig bliver genstand for et terrorangreb. Og hvad ville ske, hvis sådan noget ingen omtale fik overhovedet? Jeg ved godt, det er helt teoretisk. Ja, men så ville det selvfølgelig effekten af det være meget mindre, fordi set ud fra et overordnet perspektiv, kan man sige, det at der dør 100 mennesker i Paris, er jo ikke nogen stor begivenhed i sig selv. Det er selvfølgelig dybt tragisk for de mennesker, men der dør mange mennesker rundt omkring mange steder. Når det bliver en meget stor begivenhed, så er det jo fordi, at de dør under de omstændigheder og af de grunde, og det er det, der er historien. Jakob Scharf, har du nogensinde som PET-chef, altså bortset fra, at det ville være sværere at få øget bevillinger, har du så nogensinde tænkt, det ville være godt, hvis medierne tag fuldstændig om det her? Ja, det har jeg tænkt mange gange. men det var ikke rigtig en option. Nej, jeg er fuldstændig enig. Og ingen skal være i tvivl om, det er jo det, terroristerne gerne vil have. Det er selvfølgelig også omtalen. Men løsningen for mig at se på det her er jo ikke, at så skal vi lade være med at tale om det. At det, der er svært, og hvor vi risikerer også at skabe større fokus på problemet, skal vi lade være med at tale om. Men det var et dilemma, jeg ofte havde også som chef for PET. Det var jo, at man sad med nogle oplysninger, hvor man sagde, hvis man går ud og fortæller om det her, så vil alle jo blive skidebange. Ikke? Altså, det var vi jo ikke selv nødvendigvis, fordi vi jo ikke bare havde de her oplysninger. Vi vidste også, at vi havde relativt godt styr på de her konkrete trusler. Og derfor, du er nødsaget til at være meget bevidst også, hvordan du kommunikerer om det. At du kan ikke kommunikere på en måde, hvor du bare skaber utryghed
Og problemet er, hvis du som efterretningstjeneste bare går ud og siger, nu er der altså en mulig trussel, vi kører op i trusselsniveauet. Det er jo ikke til stor hjælp for folk. Så bliver de bare advaret om, der er en potentiel trussel, men hvad skal de bruge den oplysning til, hvis der ikke er nogen anvisninger på, at man skal holde sig fra bestemte steder eller andre? Så du er nødsaget til at være meget bevidst i, hvordan du som efterretningstjeneste kommunikerer. Men en efterretningstjeneste er nødsaget til at kommunikere, fordi vi er nødsaget til også at have debatten i vores samfund om, hvad er det for en trussel, vi står for, og hvordan håndterer vi mest effektivt den trussel? Også selvom det risikerer. Så derfor kan vi ikke lægge låg på det. Også selvom det risikerer at skabe frygt. Det er jo en præmis mange ting. Altså, jeg er ryger, ikke, så jeg bliver altid lidt bekymret, når der er for meget kommunikation om, hvor farlig rygning er. Men vi er jo nødsaget til at tale om de her ting. Vi er nødsaget til også at tale om terrortruslen, for at få debatten om, hvordan skal vi forholde os som samfund til den her trussel. Yes. Så skal vi herned på forreste række. Jeg har et par små input til diskussionen. Det indgår på, hvornår begynder vi at nedsætte omkostningerne for denne såkaldte frygt? Hvornår begynder man at sætte prisen ned på, hvor meget vi vil investere i det? Modsvarende, hvor meget skal vi putte i af nye penge? Ja, altså, det tror jeg jo ikke, jeg kan svare på, men det er jo grundlæggende det, politikere må tage stilling til, som jeg var lidt inde på. Altså, det er jo en politisk beslutning, hvordan vi skal bruge ressourcer, og hvor mange ressourcer vi skal bruge på det her område. Men det kræver, at der er nogen, der ligesom er villige til at tage ansvaret for at gøre det rigtige. Og lige nu er alle bekymret for, at hvis man træffer den her beslutning og siger, nu finder vi nogle andre måder at lave sikkerhed på end gennem bevogtning, så sker der måske noget næste uge, eller ugen efter igen, og så vil alle vende sig om og sige, det var dog den værste beslutning i hele verden. Men hvis, altså, det nytter ikke noget. Man slipper ikke for ansvaret for at træffe de her beslutninger. De kan være svære at træffe, og så må man være klar til også at forklare, hvorfor man træffer de her beslutninger, hvorfor man prioriterer, som man gør. En leder af efterretningsvæsenet i USA, der jo netop sagde, jamen, hvis man ikke er i stand til at løse sin opgave, så kan man jo heller ikke få de her store midler, og så må vi skære pengene væk. Altså, det er vel princippet det samme, der bør ske her, fordi vi er alle sammen udsat for en eller anden form for chance for, at der sker os noget, men det er vi jo fra vugge til grav. Men jeg tror ikke, at der er noget... Altså det, selvom man aldrig kan eliminere truslen, ikke fordi man måske ikke godt kunne, men fordi vi vil jo ikke bruge de midler, som skulle til for at eliminere truslen. Fordi at hvis vi brugte de midler, så vil vi ødelægge det samfund, som vi øvrigt alle sammen er glade for. Så prisen for at have et åbent, demokratisk samfund med retssikkerhed osv., det er, at der vil altid være en trussel. Men det er altså ikke det samme som, at man kan sige, at der altid vil være en trussel, så lad os afskaffe efterretningstjenesterne, og så er vi egentlig lige glade, så må det ramme os, hvis det rammer os. Sådan kan man altså ikke resonere, men er nødt til, og det er jo igen, sådan vi jo mange forhold i livet, at den omstændighed, vi ikke kan eliminere truslen i trafikken, det gør jo ikke, at vi afskaffer trafiklysene. Altså, så vi gør hvad vi kan, velvidende, at vi kommer aldrig ulykker til livs. Så skal vi herover til dig. Jeg kunne godt tænke mig et par ord omkring, eller en stillingtagen til det faktum, at det faktisk i den tid, vi er i nu, er et historisk lavt antal af terrordræbte, terroromkomne, altså ikke bare dræbte i en ulykke, men decideret i terror. For eksempel i forhold til, handler det om, at vi nu er tale om en europæisk ekstern fjende og en europæisk ekstern trussel i stedet for en intern trussel? Ja, altså jeg var lidt inde på det. Altså jeg tror ikke, når vi kigger på de her trusler og kigger på terrortruslen, så handler det ikke så meget om antallet af dræbte. Jeg tror ikke, det er den måde, vi kan gøre det op på. Da vi havde angrebet i København, vi var også meget heldige, det kunne være gået meget værre. Mange flere kunne være blevet dræbt i forbindelse med angreb. Men jeg hører også nogen, der siger, jamen, to dræbte, altså... Det kan ske. Altså, der er folk, der kan blive dræbt i S-toget en fredag aften eller en lørdag aften. Hvorfor er det her så voldsomt? Og som jeg var lidt inde på, det kan ikke gøres op på den måde. For mig handler det her om, at der er nogen, der ønsker at gennemføre terror
af nogle andre grunde, end de bare ønsker at slå folk ihjel. Det handler om, at det er noget, der rører ved vores grundlæggende værdier. Og jeg tror, der er ingen, der må ligesom se for sig, at der ikke er en alvorlig trussel. Der er en alvorlig trussel. Der er mange, både her i landet og også uden for Danmarks grænser, som mener, at det er rigtigt at begå terror for at nå sine ideologiske mål, og som måske endda er i gang med at planlægge konkrete terrorhandlinger. Så derfor, når vi gør op, hvor stor er truslen, så handler det jo altså ikke så meget om antallet af ofre, men mere altså, hvor mange er i gang med at planlægge at gennemføre terrorrettet mod Danmark eller mod andre vestlige mål. Og Bo, hvis nu du skulle skrive en leder om det her i avisen i morgen, hvad ville det så stå om det? Jamen altså, der er, vil sige, truslen er der, og de fleste i vores eget samfund, altså dem, der bor her, som udgør den trussel, eller repræsenterer den trussel, det er radikaliserede muslimer, men det er jo ikke de eneste. Vi har set både i Tyskland, vi har set med Breivik i Norge, at der også andre radikaliserede grupper, og enkeltpersoner kan altså, hvis de er heldige, forrette enormt stor skade, og altså meget, meget blodige angreb. Og det er vi nødt til som samfund at forsøge at beskytte os mod. Og man skal også huske, at selvom man kan jo diskutere, hvornår er noget en reel trussel, hvornår er det bare en tanke osv., der er jo ikke nogen tvivl om, at ligesom terroristerne opererer med at lægge et pres ind med os som frit samfund, også med alle de aktioner, som ikke bliver gennemført, på den samme måde lægger vi jo altså et pres den anden vej, fordi at den overvågning, der finder sted, den infiltrering af miljøer, der finder sted, betyder jo, at mange i disse radikaliserede miljøer ved, at det er faktisk rigtig besværligt at søge oplysninger om, hvordan du kan gøre, at søge kontakt til andre. Altså, en hel masse mennesker, eller i hvert fald nogle mennesker, som faktisk kunne have intentionen om at forrette voldelige angreb, afskrækkes fra det, fordi der er faktisk en betydelig risiko for, at du bliver opdaget. Men hvis det er sådan, som du beskriver her, er det så ikke uheldigt for den, hvad skal man sige, den offentlige debat om de her ting? Altså, hvis man lytter til den i de her dage, så lyder det næsten som om, at hvis Grimhøjmoskeen i Aarhus bliver lukket, så bliver alt godt. Jo, men det er jo det klassiske argument, at hvis der er nogen, der i debatten siger det, du ikke kan lide, de siger. Og det er jo grunden til, at vi har en meget, meget liberal praksis med hensyn til, hvad man må ytre. Det er jo, at vi ved jo godt, at det, man lukker munden på en imam, der står i Grimhøj, det betyder jo ikke, at han ikke mener det og ikke siger det. Men derfor er det, og det er vi jo alle sammen enige om, det tror jeg ikke, det skriver vi jo også i vores leder, men derfor er det alligevel meget stærkt provokerende for vores retsopfattelse, hvis vi får en fornemmelse af, at det faktisk lykkes nogle radikaliserede miljøer, ikke så meget at opfordre til terror, men at opfordre unge mennesker til at drage til Syrien, at opfordre forældre til at forhindre deres børn i at gifte sig med dem, de vil, eller tage uddannelse, eller i det hele taget leve, som de vil. Altså denne modstand mod integration, det er jo en voldsom provokation for alle os, der gerne vil have integration. Men, ja. Men at man kan løse det ved at forbyde det, det er et ganske andet spørgsmål. Så skal vi herover. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om den sidste del i det nederste spørgsmål. Hvad gør terroren ved demokratiet? Det synes jeg ikke, vi har talt nok om. Og der har været en tendens til at godtage, at det eneste svar på terror og bekæmpelsen af denne er efterretningstjenesten. Men hvis man overlader hele ansvaret til efterretningstjenesten, tager man så ikke ansvaret fra folket, som jo er demokratiet. Og det kunne jeg godt tænke mig at høre jeres tanker omkring. Jo, det synes jeg er et rigtig, rigtig godt spørgsmål, og jeg er glad for, at vi kommer ind på det, fordi... Og pas på, når nogen starter med at sige sådan, så er det ja, muligt, ja, ja, det vil jeg. Nej, de ikke men det er det bare. Fordi jeg havde skrevet ned, at jeg gerne ville sige noget om det her. Oh, det er fordi godt. Vi har ikke rigtig fået taget fat på det. Vi har fokuseret på efterretningstjenesterne, og det vil jo ikke overraske nogen. Jeg mener, vi har brug for nogle effektive efterretningstjenester, for at vi kan beskytte vores nationale sikkerhed. Men det vil være en stor fejl, som du også siger, at tro, at efterretningstjenesterne er det eneste svar på, hvordan vi håndterer en terrortrussel, og hvordan vi håndterer risikoen for terror.
Og noget af det, vi har arbejdet med i Danmark gennem mange år, det er også, hvordan forebygger vi, altså den tidlige forebyggende indsats i forhold til radikalisering, den voldelige ekstremisme. Det synes jeg er fint, at vi har haft det fokus. Problemet er bare, vi har ikke ordentligt fat. Altså hvis man kigger på Syrienrejsende, vi har jo ikke ordentligt fat. Der er stadigvæk unge, der rejser afsted. Vi har ikke fået vendt det her billede. Og det synes jeg er en kæmpe udfordring for os som samfund. Det er også at reflektere lidt over, hvor er det, vi ikke har ordentligt fat? En af de udfordringer, vi har i hele den forebyggende indsats, det er for mig at se, at vi bliver ved med at gøre spørgsmålet om terrorisme og militant islamisme til et spørgsmål om religion. Det har ikke noget med religion at gøre. Det kan godt være, at der er nogle religiøse begrundelser, som de militante bruger for ligesom at legitimere deres terror, eller for at forklare, hvorfor de er nødt til at begå de her forfærdelige handlinger. Men det har ikke noget med religion at gøre. Lige så lidt, som man kan sige, at venstreekstremisme eller højreekstremisme har noget med politik at gøre. Altså den voldelige højre-venstreekstremisme og den voldelige militante islamisme, det har ikke noget med religion og politik at gøre. Det skal gælde del med hinanden at gøre. Ja. Så vi er nødt til at forstå langt bedre, hvordan det er, at vi som samfund kan forebygge den radikalisering, der fører til en voldelig ekstremisme. Og jeg synes, der er meget mere, vi kan gøre. Vi har for nylig lavet en rapport for Trygfonden, hvor vi har et fokus også på de her ting, og hvor en vigtig pointe sådan set er, at det jo, og det er jo ikke fordi, det er raketvidenskab, men det handler grundlæggende om, hvordan opbygger vi nogle stærke fællesskaber, inkluderende fællesskaber, som altså i virkeligheden kan være med til at imødegå radikalisering og ekstremisme. Men jeg synes, vi skal have langt mere fokus på det her, fordi der er et område her, hvor vi ikke, hvor det ikke fungerer godt nok, og hvor vi som samfund kan gøre meget mere. Du var jo faktisk lidt inde på det i din indledning. Altså, jeg tror, du brugte udtrykket, at vi skal både have kontrol og tillid til efterretningstjenesten, men der er vel en modsætning i at have en effektiv efterretningstjeneste, og så samtidig have indsigt med, hvad den faktisk laver? Det ved jeg ikke, om der er, men det er klart, der er altså, indsigt med at vidtgående ord, når du taler om efterretningstjenester, fordi problemet er jo, at rigtig meget af det, de foregår, foretager sig, ikke er tilgængeligt eller åbent. Så det er mere altså en kontrol med, hvad bruges disse oplysninger til, hvem har adgang til dem, og så videre. Altså, så selve tjenesten er under kontrol. Men jeg tror, spørgsmålet, i hvert fald som jeg opfattede det, gik mere på, hvad kan vi som samfund gøre andet end det efterretningsmæssige? Og den præmis er jeg jo fuldstændig enig i. Og der er jo, som jeg også tror, jeg sagde i min indledning, der er rigtig meget, vi kan gøre og bør gøre. Og på et eller andet overordnet plan, der kan man sige, at i jo højere grad vi er i stand til at skabe et inkluderende samfund, som folk føler sig som en del af, i jo højere grad vi lykkes med det, des mindre, eller des færre må vi antage, er villige til eller lader sig rekruttere til radikaliserede grupper, som vil bekæmpe det samfund. Men det vi jo også kan se, og det er ikke noget argument imod alle disse indsatser, vi kan gøre, både målrettet og bredere socialt og integrationsmæssigt, det vi også kan se er, at der er ingen enkel formel for at identificere det lige dem her, som er i farezonen, hvis vi kan lave en målrettet indsats på folk, der opfylder de og de kriterier, så er vi lige inde i kernegruppen, der potentielt kan lade sig rekruttere. Det, som vi kan se, er jo, at også veluddannede og velintegrerede personer kan lade sig rekruttere og lade sig rive med, og igen, er noget af det, der er slående for mig også som historiker, det er, hvor mange lighedstræk der er mellem grupper, typisk meget, meget små grupper, som bliver meget voldsomt radikaliseret og meget voldelige over tid. Det er nogle af de samme mekanismer, altså en anerkendelse i gruppen, en fuldstændig følelse af at være adskilt fra resten af samfundet, og at den kamp, man fører, er retfærdiggjort af nogle høje idealer, som alle de andre ikke forstår, men som vi i denne kerne er de eneste, der kæmper for, og det offer, vi nu bringer, altså både offrene, vi tager,
men også det offer, vi selv bringer, er nødvendig og på en eller anden måde ophøjet i forhold til at nå disse mål. Og den tankegang er der altså, den har jo næsten en religiøs, ideologisk karakter, har altså en vis appel, og det er meget, meget svært på forhånd at sige, det er de grupper, der er mest udsatte for den form for terrorvirksomhed og radikalisering. Og derfor bliver man altså nødt til, ud over alt det, vi kan gøre som samfund, og skal gøre som samfund, også at have nogen, der har en meget, meget stærk fokus på at prøve at fange de signaler, når de er der. Og netop af de grunde, som Bo er inde på, er det jo et problem, at der bliver jo skabt sådan en fortælling som en del af en radikalisering og et modsætningsforhold om uretfærdighed. Og om, at man er på afstand af hinanden, og man er fjender. Og derfor er det store problem, når vi kommunikerer om de her ting, og taler om radikalisering og ekstremisme, når vi så lige nøjagtigt bekræfter de her ting, altså bekræfter den fortælling, man forsøger at skabe om et modsætningsforhold, om uretfærdighed, om at man ikke er en del af et fællesskab. Så vi skal altså blive bedre til at finde ud af, hvordan vi som samfund, og hvordan også vi hver især bidrager til den tidlige forebyggende indsats. Og der kan jeg godt tage på, og det skal jeg nok holde op. Men bare lige få én ting til os. Ja. En tilføjelse til det, som også er altså omkring det med uretfærdighed, som jeg tror spiller en kæmpe stor rolle i det her, at den uretfærdighed kan vi jo i et eller andet omfang forsøge at bekæmpe i vores eget samfund. Og det gør vi vel også. Men det er klart, at uretfærdigheden i verden er en utrolig stærk drivkraft for det her. Og det er meget, meget svært at bekæmpe den derfra, hvor vi står. Sådan at large. Og kort supple. Ja, for jeg var rigtig glad for, at du sagde noget med, at vi skal inkludere og have det et bedre og mere harmonisk samfund, for at vi kan undgå det. Og der kommer jeg jo automatisk til at tænke på, at en efterretningstjeneste nødvendigvis er nødt til at stigmatisere nogle grupper for at finde potentielle terrorister. Og ved den her stigmatisering får du så ikke opdelt vores samfund, vores demokrati og befolkningen, så man lige netop modarbejder at samle folket. Den risiko er der, og derfor synes jeg også, det er meget vigtigt, at en efterretningstjeneste er med til at nuancere de her ting. Og den viden og den indsigt, en efterretningstjeneste har, igen, der må være fortrolighed selvfølgelig omkring en række forhold for en efterretningstjeneste, men at en efterretningstjeneste bidrager til, at vi som samfund bliver klogere og også får større indsigt i de her generelle ting. Det er en opgave for en efterretningstjeneste. Og selvfølgelig er det en udfordring, men for en efterretningstjeneste også at kommunikere. Når man først begynder at kommunikere, bliver der stillet flere spørgsmål til efterretningstjenesterne. Så det er en farlig vej, når man bevæger sig ned ad den. Men det skal en efterretningstjeneste. Være med til at nuancere tingene. Være med til at gøre, at vi har en forståelse i samfundet af, hvad er det, der truer os, og hvordan imødegår vi bedst de trusler. Og være med også til at aflive en masse myter om, at der er alle med en bestemt religion, eller en bestemt hudfarve, eller en bestemt nationalitet, som udgør at en af den grund en trussel. Må jeg bare lige sprække ind med, i forhold til det der med at kommunikere. Kan du huske, hvad dit svar 27 gange var på det første pressemøde, der nogensinde blev holdt i PET's historie? Kan du huske, hvad det mest brugte svar var? Vi har talt om det før. Ja, det ved jeg godt. Jeg kan godt huske, hvad det var. Nej, men må jeg bare sige, så fortæller der en vis anerkendelse for, at der blev holdt et pressemøde. Det var det. Det var det første skridt. Så er det muligt, at vi blev bedre hen ad vejen til os, hvordan vi kommunikerede på pressemøderne. Men bare det at holde pressemøde, Kurt, vil jeg sige, er grænseoverskridende for en hvilken som helst. Jeg tror, der var 27 gange. Det kan jeg af hensyn til sagens videre opklaring ikke sige noget om. Og det er men jeg vil godt sige, for jeg er ikke helt enig her. Jeg synes nemlig faktisk, og heller ikke med dig, jeg synes ikke, at den stigmatisering, der finder sted, primært eller i nogen som helst overvejende grad, udgår fra efterretningstjenester. Dem, der stigmatiserer i vores samfund, det er politikere. Og det er fra de politiske miljøer af grunde, som vi alle sammen godt kan forstå, og det er jo en del af demokratiet også. Men det er klart, når der er en trussel, så er det enormt fristende politisk at tale den op, og det er enormt fristende at sætte adresse på, hvorfra den udgår.
Så jeg synes faktisk, at stigmatiseringen, som du, er et kæmpe problem, men jeg synes, det har meget, meget lidt med efterretningstjenesterne at gøre. Godt, så skal vi... Ja, jeg håber ikke, jeg sagde jeg noget andet. Nej, men du var lige ved, at tog den på dig. Nå, jeg sagde, det var en risiko. Værsgo. Jeg vil gerne lige vende tilbage til det der med, at medierne har en påvirkning på befolkningens frygt i forhold til terror. Og selvfølgelig skal vi tale om det, men måske man også kunne holde noget fokus på noget diskurs, fordi jeg synes ofte, at diskursen indenfor, når der er sket en terror, går hen og bliver, eller er med til at skabe mere frygt, end hvad der er nødvendigt. Det ved jeg ikke, om du også synes, det er et problem. Jeg synes, det er et problem. Der ligger nogle forudsætninger, den måde, du stiller spørgsmål på, skaber mere frygt, end det er nødvendigt. Det er jo ikke... Men man skal forstå, at en avis, eller for den sags skyld, et elektronisk medie, er jo ikke en pædagogisk institution, der så at sige har et folkeopdragende sigte. Den kontrakt, vi har med jer læsere, det er jo, at vi hver dag og mange gange om dagen digitalt fortæller jer, hvad vi mener er det vigtigste, der sker. Jeg er enig i, som jeg også fandt på før, at den måde, vi fortæller om terror på, i rigtig mange tilfælde, er gefundenes fressen for terroristerne. Og det er jo ikke tilfældigt, det er jo fordi, de kender os rigtig godt, de ved, hvordan pressen tænker, og de koreograferer deres terror, så det får maksimal play i pressen. Så der er en sammenhæng, som ingen kan være blind for. Den anerkender jeg. Der, hvor problemet opstår, det er, hvordan forholder vi os til, eller hvilken konklusion drager vi af den erkendelse? Drager vi den konklusion, at vi skal fortælle om terroren på en måde, så du bliver så lidt bange som muligt? Eller drager vi den konklusion, at vi må forsøge så nøgternt vi nu kan som medie at fortælle dig om terroren, uanset at vi godt ved, at når vi gør det i al sin gru, så bliver du bange. Og hvad er det så for en konklusion? Ja, konklusionen er, at vi gør det sidste. Ja. Bare lige det på plads. Må jeg ikke bare få et tip, fordi... Ja. Jeg vil stå pres. Nej, altså, men jeg synes, det er interessant igen, og jeg nævnte det før. Prøv at kigge på Trygfondens tryghedsmålinger. Altså, fordi det er jo tankevækkende. Jeg er enig i, at når vi taler om konkrete terrorplaner og konkrete terrorhandlinger, så er det voldsom dækning også, det får. Men rent faktisk føler folk sig ikke særlig utrygge i forhold til terrorisme. Altså, det er ikke noget, der fylder meget. Det, der gør folk langt mere utrygge, det er, når de ringer efter politiet og har haft indbrud, og de ikke kommer, eller altså alt det, der er nært ved folk. Så jeg tror, vi skal passe på med i virkeligheden, ikke at sige, at det her er noget, som fylder rigtig meget i folks liv, for det er ikke mit indtryk. Og vi har set også, jo, umiddelbart, når der er et angreb, så er vi alle sammen bekymrede. I en uge, og så er det over. Samfundet er meget robust. Ja. Heldigvis. Imponerende, ja. Nu skal jeg prøve at lige summere nogle af de spørgsmål op, nogle af de dilemmaer, der kommer til at hænge efter det her møde, og som i hvert fald kan blive bragt videre i den debatrække, der jo følger efter det her møde. Altså det er for eksempel, som Jakob Scharf sagde til en start, hvor stor en risiko er vi villige til at løbe? Altså diskussion er lige præcis det tema. Hvordan får man lavet en balance imellem, hvad skal man sige, symbolforanstaltninger og så reelle foranstaltninger mod terror for eksempel? Hvordan sikrer man balancen mellem den der kontrol og tillid i forhold til efterretningstjenesternes arbejde? Hvordan skal det lykkes at skabe, måske for at overflødiggøre efterretningstjenesterne, eller i hvert fald minimere brugt af efterretningstjenester, et mere inkluderende samfund for at modvirke terror den vej rundt? Og så endelig har jeg også noteret, altså hvordan undgå, at frygten unødigt breder sig, for eksempel via medierne. Det er i hvert fald fem temaer, eller dilemmaer, som jeg tænker sagtens skulle gå ind i den videre diskussion. Tak til Bo Lidegaard, til Jakob Scharf for jeres bidrag her i dag, og tak til jer, der bidrog her fra salen med diskussionen.